Gamle, elskede København. Husker du ungdommens tid, 20'erne og 30'erne, hvor vi ville plante skov omkring dig? Den skulle være dit grønne bælte fra Køgebugt til Dyrehaven, sende ozon ind over dig med normal vind, og diskret stanse din vækst, bevare din figur. PH betragter byplanlægning og arkitektur som vigtige politiske redskaber. Der er han ikke alene. Rundt om i byerne er det så indlysende, at der må gøres noget. En ny generation af unge revolutionære arkitekter ønsker brændende at forbedre almindelige menneskers forhold. Hvis den almindelige dansker skal nyde udsigten, må han nøjes med en køretur om søndagen. Strandvejen forbliver de riges paradis, men faktisk lykkes det de nye arkitekter at sætte deres præg på de danske store byer. Trods krisen er der byggeboom. Lyse og praktiske boliger med menneskevenlige altaner popper op overalt i bybilledet. En anden revolution i hverdagen er radioen. Det lille apparat er blevet familiernes samlingspunkt. Antallet af lyttere er vokset til over en halv million, og sendetiden er blevet kraftigt udvidet. Statsradiofonien deler hus med de kongelige skuespillere i den nybyggede Stærekassen på Kongens Nytorv. Her regerer kammersanger Emil Holm. Han er den enevældige programchef med et øre på hver finger. Han insisterer på et repertoire, hvor det finkulturelle og klassiske er i højsæde. Og let dansemusik. København, Kalundborg og Danmarks kortbølgesender. Hermed sluttede udsendelserne fra studierne for i aften. Nu følger til klokken 0:30 moderne dansemusik. Kammersangeren må under pres lægge nogle af sine fine manerer til side. Krisen krasser, men folk har i det hele taget deres egen måde at håndtere det på. Behovet for underholdning stiger, ikke kun i ret. Revyer og biografer vælter frem. Talefilmen er kommet for at blive, og dansk film oplever en ny guldalder. I New York, der har jeg tjent som kok, gryden var en mægtig dam. Skulle der boller i, tænkt så sejlede vi rundt i suppen i en pram. Lystspil og folkekomedier giver tusindvis af danskere en lille pause fra den triste hverdag. Man hygger sig så godt med Ib Schönberg, Ibermann, som bare er indbegrebet af jovialitet og dansk humør. Den sikreste opskrift på succes er dog at parre stjernerne Liva Weel og Margrethe Viby med komponisten Kai Normann Andersen. Normann Andersen er storleverandør af ørefaldende slagere. Filmene er temmelig tynde, men alle nynner med på melodierne. Jeg har elsket dig, så længe jeg kan mindes, og sværmet for din stemmes dybe klang. Hvor findes en beundring som en kvinde, der elsker en for allerførst? Wingpjatterne er umiskendeligt amerikanske i deres stil. De tykker tyggegummi, drikker gul sodavand og danser ditterbok, mens Leo Mathisen spiller. Det er ikke nazisternes kop te. I 1944 sprænges meget af Tivoli i luften. Der er ingen respekt for de danske kulturinstitutioner. Tyskerne rykker for eksempel ind i det nye radiohus. De vælter ud på gader og stræder i åbenlys foragt for tyskerne og spærretiden. Hovedstaden koger over, men der skal lige gå lidt tid, før der for alvor kommer fest i gaderne.